Vi har AT med innovation, og vores fokus ligger på de sociale medier. Vores problemformulering er: i dag bruger de fleste unge sociale medier og mobil i undervisningstiden. Vi vil undersøge, om dette påvirker deres koncentration og aktivitet i undervisningstimerne. Og vores problemstillinger, som er lavet på de 3 taksonomiske niveauer, er: hvordan har den teknologiske udvikling været inden for gymnasieskolen? Den er inden for redegørelsen. I hvor høj grad går brugen af mobil og sociale medier ud over elevernes aktivitet i timerne? Hvordan er forskellen på piger og drenges brug af de sociale medier? De hører ind under analysen. Og hvorfor mister unge koncentrationen, når de har de sociale medier til rådighed? Den hører så under diskussion. Yes. Vi har lavet en undersøgelse, hvor vi vil undersøge, om brugen af mobil og de sociale medier, de har konsekvenser for elevernes koncentration. Vi har selv fremstillet et spørgeskema, og hele undersøgelsen den består af et spørgeskema plus observation. Det vi gjorde, det var, at vi var inde i en 1. G-klasse, som vi delte op i 2 grupper med lige mange drenge og piger i hver. Den ene gruppe tog vi med uden for døren, og de fik at vide, at de i den ene undervisningstime ikke må bruge sociale medier eller mobil. Og de måtte ikke sige noget til den anden gruppe. I slutningen af timen så fik de et spørgeskema om brug af mobil og sociale medier, og om hvor godt de så kunne koncentrere sig. Derefter så beregnede vi sådan gennemsnittet for deres koncentration for de 2 grupper. Og resultaterne, det viste sig, at gruppen, der ikke brugte sociale medier, de havde et gennemsnit på 7,5, og dem, der så brugte de sociale medier og mobil, de havde et gennemsnit på 7,1. Det viser sig så, at dem, der ikke brugte sociale medier eller mobil, de havde en bedre koncentration i løbet af timen. Men derimod så viste det sig, at gruppen, der havde brugt sociale medier eller mobil, de havde større aktivitet i timen på 5,9, hvor gruppen, der ikke brugte det, kun havde en på 5,7. Der var også 6 ud af 11, der svarede ja til, at hvis de ikke havde brugt de sociale medier eller mobil, så ville de have kunne koncentrere sig bedre. Under undersøgelsen der fik eleverne lov til at arbejde uden for klassen, hvilket gjorde, at vi ikke kunne observere dem alle sammen. Og vi havde et indtryk af, at det ikke var alle elever, der var helt ærlige, og ikke svarede 100% seriøst på vores spørgeskema. Så det vil selvfølgelig have konsekvenser for vores resultater. Og derudover så burde man nok have undersøgt flere klasser for at være mere sikker på resultaterne. Og konklusionen på vores undersøgelse er så den, at på vores problemformulering er så den, at ud fra vores undersøgelse kan vi se, at dem, der bruger de sociale medier, koncentrerer sig mindre end dem, der ikke brugte det. Vi kan også se, at dem vi bad om ikke at bruge sociale medier i timen, at der var mange af dem, der alligevel havde brugt det, selvom vi havde sagt, at de ikke skulle bruge det. Og det viser så, at der egentlig er en meget stor afhængighed af de sociale medier, som Facebook og sådan noget. Og ud fra det grundlag er det også der, vi har lavet vores produkt, som skal hjælpe på, at unge ikke skal være så afhængige af de sociale medier. Og som produkt, der har vi lavet en reklame, som på en måde skal prøve at skræmme eleverne til ikke at bruge Facebook i timerne.